Så du vil gerne lære lidt om substitutionsmetoden? Javel. Her har vi et udtryk 2 over 3x plus 2 opløftet i tredje. Og som vi kan se, så er det jo ikke hele udtrykket, eller så er det jo hele udtrykket, der er opløftet i tredje, og ikke kun x-værdien. Og det betyder, at vi ikke kan gøre det, vi plejer, men i stedet så skal vi bruge substitutionsmetoden. Så det vi egentlig gør, det er, at vi tager det inderste her, og sætter det lige med t. Så t er lige med 2 over 3x plus 2 nu. Så nu vil vi gerne differentiere t. Så det vi gør, det er, at vi siger dt. Vi vil altså gerne differentiere t. Det gør vi ved at skrive sådan op sådan her, så der kommer til at stå dt over dx lige med 2 over 3. 2 over 3, det er altså det her differentieret. Men vi er ikke helt tilfredse. Vi vil gerne have isoleret. Vi vil gerne have dt og dx på hver sin side. Så det vi gør, det er, at vi ganger dx på begge sider, for ligesom at få det fjernet heroverfra. Så nu står der lige pludselig gange dx. Så nu søger vi ikke hernede fra. Nu står der dt lige med 2 over 3 gange dx. Men vi er stadig ikke helt tilfredse. Det kan godt blive endnu bedre. Så det vi gør, det er, at vi rykker 2 over 3 over på den anden side. Så nu står der pludselig 3 over 2 dt er lige med dx. 3 over 2 dt er simpelthen lige med dx. Nu er vi ved at være tilfredse. Så nu kan vi sige 3 over 2 er lige med. Vi skal simpelthen skrive det op. 3 over 2 er lige med t i tredje dt. Så vi skal simpelthen lige have integreret t i tredje. Den kan vi lave på vores normale måde. Så det ved vi jo alle sammen. Det bliver jo bare til 1 over 4 t i 4. Bum, bum, bum. Så har vi faktisk alt, hvad vi skal bruge. Vi tager 3,2 ned. 3 over 2. Derfra. Så har vi jo vores t gange 1 over 4. Så har vi vores t. Den har vi jo substitueret på det her. Så nu kan vi jo så bare sætte det her tilbage igen. Ses. Og så ved vi, at t er opløftet til 4. Så det vil sige, at vi opløfter hele det her system i 4. Bum! Velbekomme.